Min barndom var både lykkelig og ulykkelig. Vi voksede op i nogenlunde trygge rammer, hvor der aldrig manglede noget. Hverken mad på bordet eller tøj på kroppen. Som følge af fars egen barndom med store afsavn på stort set alle grundlæggende områder, havde han svoret, at det aldrig skulle ske, hvis han selv fik børn. Han har blandt andet sagt, at der aldrig skulle mangle nogen af de basale livsnødvendige levnedsmidler som mælk, brød, smør, ost eller frugt. Og vi fik da også rigelig og varieret mad med både forret og dessert. Dagens stående vittighed var, at Steffen altid spurgte ved aftensmaden, hvad skal vi have bagefter? Og far altid svarede, halsbrand. Steffen siger, at det var mig, der altid spurgte. Far mente, det var en god idé, at vi gik til klaverundervisning, så han prøvede at påvirke os i den retning og sørgede for, at vi i vores tidlige ungdom gik hos en musikstuderende, der hed Frode, og som havde et opretstående klaver på et af pulterummene i vores hus. Det blev aldrig til noget videre. Jeg kan intet huske, men Steffen kan stadig spille nogle små klassiske stykker, som for eksempel Fyr Elise, på sit keyboard, som vi lærte dengang. Far havde en guitar, han kunne spille nogle små sange på, blandt andre Jeg er havren, jeg er bjælder på, af Jeppe Aakjær, Gubbe Nora og Katinka, Katinka, luk vinduet op, så vil jeg spendere en vise. Steffen lærte at spille på gitaren, det har aldrig interesseret mig, selvom jeg er musikalsk anlagt. Far købte senere en klarinet til mig, fordi han mente, den passede godt til mit gemyt. Han sørgede desværre aldrig for undervisning, så det var ikke meget, jeg kunne få ud af den. Det er et ret svært instrument selv at lære at spille på. Jeg husker en af fars venner, Knud, der var så uheldig at blive taget med til en af Nazi-Tysklands udryddelseslejre. Da interneringslejren i Horserød, hvor han og far var anbragt under krigen, blev overtaget af den tyske værnemagt den 29. august 1943. Knud kom hjem som muselmand efter krigen. Det står præntet ind i min hukommelse, hvordan han så ud dengang, efter sult og afsavn. Jeg har senere i livet mødt ham tilfældigt, da jeg var taxachauffør, mens jeg boede hos mor. Og jeg spurgte ham, hvorfor han aldrig kom og besøgte os længere og fortalte, at mor meget gerne ville se ham igen. Han svarede, at han som følge af den umenneskelige behandling, han havde fået i Tyskland under krigen, ikke kunne rumme at have noget med mennesker at gøre. Og jeg skulle hilse mor og sige, at han beklagede, og at hun ikke var den eneste, han ikke besøgte. En historie, jeg husker, far fortalte os, var, da min halvbror Benny var lille i slutningen af 30'erne, hvor de kørte i sporvogn sammen. Dengang var der en lang træbænk i hver side af vognen, så man sad med front imod hinanden. En gang kom der en dame ind og satte sig over for dem. Hun havde en stor vorte på hagen. Benny pegede på den og beskrev den højlydt, mens damen krympede sig. Far fortalte stille Benny, at det skulle han ikke gå så højt op i. Det kan vi snakke om, når vi kommer hjem, sagde han pædagogisk. Et stykke tid senere kørte de i sporvognen igen, og de mødte en mand med en kæmpe stor rød næse. Benny skreg begejstret til far. Åh, far, har du set den mand med den kæmpe store næse? Den skal vi vel nok snakke om, når vi kommer hjem. Desværre var Akibas og mors forhold en stor tragedie. Jeg kan ikke huske, at jeg nogensinde har set dem være kærlige over for hinanden. Snart tværtimod. De var altid i krig indbyrdes og skændtes, så det bragede om alting. Far var for det meste ikke hjemme, fordi han var optaget af møder i lejeforeningen, i partiet eller i boligretten, hvor han var lægdommer. Jeg har senere fundet ud af, at mange af disse møder også var møder med veninder, fordi hans ægteskab var så dårligt og mislykket og kærlighedsløst fra hans side, og fordi han ligesom jeg altid har været meget pigeglad. Jeg har aldrig fået at vide, hvad årsagen til deres ægteskab til at deres ægteskab kørte af sporet var, eller hvorfor. Mor har fortalt, at hun tidligt fandt ud af, at han, når han skulle til møde i gårsøjen,
og tog hat, frakke, halstørklæde og handsker på og gik ned ad hovedtrappen, hvorefter han gik ind i gården, listede op ad køkkentrappen og ind til vores nabo Else Ræfer. Der var egentlig mor til min første legekammerat Lars. Når han så senere på natten skulle hjem, gjorde han det modsatte. Mor afslørede aldrig sin viden overfor hverken far eller Else. Og vi børn var lykkelige uvidende, men dog i høj grad præget af vores forældres dårlige ægteskab. Vi fandt jo hurtigt ud af at spille dem ud mod hinanden. Hvis jeg spurgte far om lov til et eller andet, og han sagde nej, gik jeg direkte til mor og spurgte hende om det samme, og hun sagde næsten altid ja, og omvendt. Det er ikke særlig godt for børn, der altid er grænsesøgende i deres udforskning af verden. Det er sikkert en af årsagerne til, at jeg har haft så mange problemer i det meste af mit liv i forhold til mine kærester, arbejde osv. Far har engang fortalt mig, at han havde spurgt sin veninde, skolesygeplejersken på Katrinedal Skole, Betten Hertz, hvad han skulle gøre med sit ægteskab, der fungerede så dårligt, og sit ansvar for sine to drenge. Hun havde svaret ham, hvis du bliver sammen med din kone, er det noget lort, og hvis du forlader hende, er det også noget lort. Så kan du selv vælge. Derfor besluttede far sig til at vente med at blive skilt, til jeg fyldte 18 år i 1962. Hvis du efter har lyttet til dette lille uddrag af mit liv som bog, 1944 til 2014, kan du, som jeg nævnte indledningsvis, købe e-bogen hos skriveforlaget.dk eller hos Saxo.com. Den koster kun 100 kroner. Det var det. Jeg håber, at det var en fornøjelse at høre på.